Alene i 2021 har over 700 danskere over 60 år ringet til rådgiverne. Bortset fra de helt unge udgør den ældre del af befolkningen den markant højeste andel, der drikker over Sundhedsstyrelsens risikogrænse. Knap 10% af de 65-74-årige drikker nemlig mere end de maksimalt 14 genstande for kvinder og 21 genstande for mænd om ugen. Og det skyldes både, at der bliver flere ældre og at mange drikker for meget, når de kommer ind i alderdommen, det fortæller Bjarne Stenger Elholm, der er leder af Alkoholinjen. Profilen er jo en som os alle sammen. Det er ikke manden på bænken eller på den måde. Det er folk med et højt uddannelsesniveau, som har ramt alderdommen og et højt alkoholforbrug, og som egentlig er lige så fortvivlet som alle mulige andre. Og på den måde er det nogen, som har lyst til at gøre noget ved deres alkoholvaner, ændre dem, og så hver gang man ser en ældre, som har et højt forbrug, så står der altså også tre pårørende bagved, som jo er lige så fortvivlet. Og det man ser, det er jo, altså, at de her forhold, altså ægteskab og familiemønster, er begyndt at blive brudt, fordi alkoholet er begyndt at fylde rigtig, rigtig meget og alt for meget i det at være senior. Og med det, god aften og velkommen til dig, Palle Smed. Du er direktør for Faglige Seniorer, der er Danmarks anden største seniororganisation. Kan du genkende det her billede? Kan I genkende det her billede af, at det her er en gruppe, hvor der er et udbredt problem med alkohol? Ja, vi kan se her under coronakrisen, at ensomheden er voldsomt stigende, især blandt de ældre. Vi ved, at ensomheden ofte fører til et øget alkoholforbrug. Og det er derfor, vi er i et samarbejde med Alkohol og Samfund, netop for at gøre vores medlemmer opmærksom på det, og alle mulige andre ældre opmærksom på, at helt altså noget, vi lige skal have kigget på. Det er et rigtig vigtigt budskab til, ikke mindst de pårørende, at de skal kigge rundt omkring i deres familie, men også i deres almindelige netværk, der skal vi have kigget efter og se, om der er nogen, der sidder alene derhjemme, som vi ikke ligesom får taget hånd om. Mm. Og ensomhed, siger du, spiller en rolle. Altså, hvad kan man gøre i forhold til det? For det er vel mange forskellige grunde, der gør, at folk måske sidder ensomme. Jo, men der er ingen tvivl om, at coronakrisen spiller en voldsom rolle. Alkohol og samfundstal viser, at der er sket en fordobling her under coronakrisen i antallet af henvendelser. Så der er slet ingen tvivl om, at de ting spiller sammen. Så er der alle de andre kan man sige, årsager, som bliver nævnt her i indslaget. Det er selvfølgelig også vigtigt. Men ensomhed under coronakrisen har bare haft en stor betydning. Og vi kan også se til alle vores aktiviteter, at vi ikke helt op, der er en fuld skrue på tingene, men vi er ikke op på fuld kraft, men der er altså nogen, der bliver væk. Og det er ikke de 90%, der kommer, som jeg bekymrer, for det er de 10% eller 20%, som vi måske ikke lige har fået færdig igen efter coronaen. Så der har vi rigtig meget at gøre. Og hvad er jeres bedste bud på, hvad man kan stille op for at nå ud til de folk? Ja, men først og fremmest skal vi jo prøve at tage fat i det. Vi skal også arrangere nogle aktiviteter, som, hvor barnet måske ikke er for højt. Vi skal have dem ud i vores stærke fællesskaber, og så skal vi håndtere dem der. Jeg oplever lidt af vores fællesskab, hvor vi har cirka 500 seniorklubber, at der er sådan en tradition for, at hvis der er nogen, der har et problem med hukommelsen, altså begyndende demens eller nogle andre ting, hvis der er nogen, som måske sidder for meget derhjemme og ikke er kommet med længe, så tager man på døren og tager fat om dem og hiver dem med ind i fællesskabet. Og det er det, vi skal tilbage til. Så hvad gør I lige nu for jeres medlemmer for at sikre, at de ikke havner der? Ja, det første, vi gør, det er jo at fortælle vores medlemmer om, at der er en udfordring her, som vi synes, de skal være opmærksom på. Vi ved alle sammen godt, at der er en udfordring med ensomhed efter coronakrisen. Men nu skal vi altså også være opmærksom på nogle af de følgevirkninger, som den her ensomhed fører med sig. Så kig lige på naboen, kig lige rundt i dit netværk, se på de egen familie, har I en egen gammel moster, som har lov til at sidde for længe alene, ja, så kan det godt være, at hun har udviklet et alkoholmisbrug, som vi skal have gjort noget ved. Der har jo længe været fokus på, at danske unge drikker for meget, når vi sammenligner os med andre steder i Europa og mange af de lande, vi godt kan lide at sammenligne os med. Altså er der lidt en, efter din opfattelse eller opfattelse af, at det er lidt mere tolereret, når det gælder seniorer, og at man der måske ikke har haft den samme fokus på det? Nej, jeg tror bare, at de ældre løber rundt på gaden og laver balladerne lige i København, og den slags ting, de er så støjende. Det sker i stinket. Det kan være en smed, der lige er gået på pension, som måske har mistet under coronakrisen, som har mistet det arbejdsfællesskab, der har været en del af hele sit liv, og som bliver så alene, at han begynder at drikke for meget.
også være en ældre dame på 90, som måske har siddet hjemme alene og ikke har haft kontakt til familien, eller måske til hjemmeplejen på samme niveau, som hun har haft tidligere. Og så begynder hun også at drikke for meget, og ofte ligger de pårørende først mærke til det, når hun måske er faldet og har slået sig og kommet selv til skade. Men så er der nogen, der måske vil indvende og sige, at hvis ikke man skulle have lov til at have den glæde i den ende af livet, hvis man sidder og har brug for det, hvad er problemet? Det skal man selvfølgelig også. Selvfølgelig skal man have lov til at drikke en snaps, hvis en forårs har givet sig det. Eller så, hvad siger jeg, man skal bare ikke tømme hvideflasken, og det er nogle gange det, der sker, når man så går hjemme og trisser rundt og måske føler sig lidt alene og har lidt ondt i livet. Altså, det kan man også godt have, ikke mindst som ældre, hvis man bliver ramt af ensomhed. Vi ser også, tror jeg, at der er jo mange kvinder, som har hjulpet sig. Og kvinder har jo et stærkere socialt gen, ofte end mænd, og også når de bliver ældre, de er meget bedre til at skabe netværk omkring sig. Men hvis det så enkelt ikke bliver ramt af ensomhed, så tror jeg bare, at uden at sige det med sikkerhed, så tror jeg bare, at så slår man altså hårdt. Så kvinder man så begyndt måske at tage kasvin for meget eller to, og så har de ikke den der, så får de ikke stoppet i tiden. Så bare lige her til sidst, altså hvad er det, I håber i Faglige Seniorer for ud af det her samarbejde, og at der kommer fokus på det her? Jamen, vi håber selvfølgelig, at I kan være med til at vende udvikling, men vi vil også rigtig gerne sige til politikerne og andre, det her med coronakrisen trækker altså nogle rigtig lange spor, og det trækker, at I har fået hjælp her i 2021, når vi trækker spor helt ind i næste år, det er slet ikke i tvivl om. Vi kommer ikke op på fulde omdrejninger. Lige forløb, og det kan godt være, at vi lige har brug for en lille smule hjælp til det, for at få løftet, for at få den hold over de allersvageste. Så lyder det far, Palle Smed, direktør på Faglige Seniorer. Tak, fordi du var med her.